And we danced, and we cried, and we laughed, and had a really, really, really good time. Take my hand, let's have a blast, and remember this moment for the rest of our lives. Our lives. Oh brother, I can't get through. Just give me a reason, just a little bit's enough. Just a second when I'm talking, just fancy we can again. Jeg vil gerne sige tusind tak til alle vores fans, og jeg vil selvfølgelig også sige tusind tak til mine forældre, fordi de har givet mig de helt
navn. talk to you. Sidste Roskilde næste uge. Altså Roskilde ikke derude! You can take a picture of something you see. Du må ikke se det, skid! The future, where will I be? Jeg ved ikke, hvad for en den der er ude. Ladder up to the sun. Or write a song, nobody in song or two. Something that's never been done. Are you lost or incomplete? Do you feel like a puzzle you can't find your missing piece? Tell me how you feel. Well, I feel like they're talking in a language I don't speak, and they're talking it to me. So you take a picture of something you see. You could climb a ladder up to the sun. Der er sådan en Or write a song, nobody in song or two. Something that's never been done to. Something that's never been done.
Stop op og se på Brian og Carsten. Se de minder, vi er blevet så gode til at kreere. Det er tid til at stoppe op og tænke på den del af skole, der let går i glemmebogen. Og der er så meget, man kan købe for penge, og de er så nemme at bruge, men de holder ikke længe. Tænk, med bare en lille bid af pizza betyder, hvis du lever for en 60 om dagen. Hvad kan du få her på skolen? En hel dag med god mad til vejsbyer. Det år er hurtigt gået alligevel, men sammen er vi ikke det bedste nu der er. Et fællesskab for alle pengene. Det er ikke til at bære, så vi må hjælpe Erik, som bærer mere end hvad godt er. Vi står op klokken 6. Hvorfor? For fordelingen af søvn er helt ude af balance. Og det er så svært at se, hvordan vores lille hjælp kan gøre fra eller til. Men vi fatter slet ikke, hvor meget rod vi har, hvor meget timer vi hjælper, når vi tager ansvar. 4 gange i året har der været en fest. Det som vi gør, fester, er det noget du kan få lige her. Hvad kan du få her på skolen? En hel dag med god mad til rejsbyer. Det år er hurtigt gået alligevel. Det gælder nu, lige nu og her.